Der var engang en slat. Her er der en haveslot. Haveslot. Her er alle menneskerne. Her er kongen, og den hedder Christian, og det er den 11. Og så kommer Frederik, og han er prinsen, og så kommer missekatten Julie, og så den sidste er Benjamin. Her står det overfra deres slot. Her er kongen ude i haven. Her er prinsessen ude i hendes værelse, ude i det friske luft. Her står missekatten lige ud fra døren. Her er prinsen med sin hest. Her er heksen og ser fjernsyn, og hun har en gryde, og hun har en lille fjer. Her er prinsessen og snakker med kongen. Hun siger, hvorfor kommer prinsen ikke snart? Hvor er prinsessen? Hun er oppe på hendes værelse. Takkeren. Hvorfor kom du ikke over til mig? Men jeg snakkede til min far og spurgte, når du kom. Jeg må hellere give nogle gaver til min datter, fordi hun holder fødselsdag. Så jeg må hellere komme afsted. Nu er du fanget, du skal i fængsel. Hvorfor var jeg inde i fængsel, men jeg har ikke min telefon, så jeg kan ikke ringe til min konge. Så jeg må hellere bare blive herinde. Hvorfor reddede du mig? Jamen, hvorfor kunne du ellers komme ud? Du skal jo ud. Nu er vi ude. Vi må hellere komme ud. Hesti, kom! Galang. Far, jeg er nervøs, fordi at jeg skal giftes. Det skal du ikke være.